De sidste 5 meter uden motor. Sådan skal det gøre. Skib begge to gennem stor hånd, mine damer og herrer. Dustin og den frivillige. Lige lidt mere blær, inden vi stopper, så er vi allerede klar til den næste. Vi skal nu være vidne til intet mindre end en verdenssensation. Vores nye indkøbte Landini traktor, 105 heste, 5 tons vejer den, er den eneste traktor i hele Nordeuropa, som kan køre på 2 hjul. Vink lige lidt til David derinde. Han sidder 2 meter over jorden, han sidder midt i kabinen. Det er noget fuldstændig andet end at sidde i en BMW. Men den stuntmand han nu er, så kan det aldrig blive vildt nok, det kan aldrig blive højt nok, og det kan saftsus med mig heller ikke blive tungt nok. Til en katastrofeblikket der, jeg håber ikke det betyder noget. Men hellere være på den sikre side. Helt ned mod sådan ned til rampen. Altså den eneste mand i hele Nordeuropa, der kan det her. Er I klar til det publikum? Forventer hver gang han trækker håndbremsen, det sker aldrig. Har vi ham på plads dernede? Skal vi lige give ham en hånd, så tror jeg det hele går lidt nemmere. Skal vi gå ned i det rigtige gear, han skal huske at holde sig fast. Lyder som om han er klar dernede. Vi er oppe over rampen. Sådan der, op på 2 hjul. Sådan skal det gøres, mine damer og herrer. Hvor er det fuldstændig fantastisk vanvittigt at se på. Og hele vejen ned klarer han den. Og han nok hellere stoppe inden hegnet. Og en blød landing så det ud til. Sådan skal det gøres. Endnu en gang får vi ham ind på midten. Er I klar til at give manden, der kan køre alt på 4 hjul, et kæmpe bifald, mine damer og herrer? David Klaas. Han spørger dem. Okay, jeg er klar. Vil I se det en gang til? Super, I må lave noget mere larm, hvis I vil se det igen. Sådan der kunne vi næsten høre jer. Så får vi ham ned til rampen, og så tager vi turen op en gang til. Så er han oppe over. Stadigvæk på 2 hjul. Har I set magen? Hvis I ikke nåede at få taget billedet første gang, så er det nu, vi skal gøre det. Det hele der, hvor vi har sejler alligevel, så formår man at holde den deroppe. Hvor er det imponerende. Ned med ham, det har I med garanti aldrig nogensinde set før. Jeg er klar til at give ham en stor hånd, mine damer og herrer. Endnu en gang inden nyt for manden, der kører på klapsadlen, hvor David Klaas, sådan der. Skal vi lige ham væk, så gør vi klar til det næste trick. Banen er allerede ved at blive vandet. Over bag jer. Kan I faktisk ikke se, har Johan kørt sig hjem. Og brandsikker dragt. Sidder nu på en ATV. Vi skal have prøvet en stor væg ud midt på banen. Det skal Johan om et øjeblik drage igennem med alt, hvad rammer og tøj kan holde.
Vi skal selvfølgelig have sat ild til den. Endnu en gang bliver der vandet, for ilden ikke skal brede sig. Sådan der, vand ham lige lidt. Både maskiner og vand skal vandes. Selvfølgelig for at de skal vokse. Men for at der ikke skal gå ild i ham. Helt ned til præsendingen. Alt det tilløb han kan få. Afro Anton igen med den store tændstrik. Han er lidt for glad for ild, synes jeg. Sådan benzinen kommer på, så må du gerne tænde, Anton. Værsgo, så er vi klar. Johan er på vej. Stærkt. Så i det. Og det var lige før han ikke nåede at bremse dernede. Gennem lidt klapsalve til han kommer tilbage. Han har fortjent et bifald nu, mine damer og herrer. Den altid praktiske Johan. Så har vi lige lidt oprydning, vi skal igennem. Vi kan ikke have træsplinter liggende ud over det hele til den næste del. Vi har set både David og Daniel køre på 2 hjul. Nu vil polske Martin vise sig, hvor dygtig han er blevet i løbet af vinteren. Men som vi sikkert allerede har gættet, så går det ikke helt så godt for ham, som man godt kunne tænke sig. Derfor har vi givet ham en bil af en lidt ældre dato. Og alle de medbragte biler, vi har fået med, er selvfølgelig fra den lokale autoophukker herinde. Skanderborg Autogenbrug, tror jeg den hedder. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Rampen er ved at være på plads, så vi kan få ham ud og køre på 2 hjul. God idé med en hjelm, det går nemlig ikke altid så godt. Og så er vi simpelthen allerede klar til første tur opover. Der er stadigvæk gang i bilen dernede. Lidt ekstra udstyr har den fået. Udvendige airbags. Bordet virker, også altid et godt tegn. Voldsomt stor vinderadius, den har den lille bil. Men vi tager turen opover, lad os se hvor langt den kommer. Det blev til en koldbøtte i stedet for. Giv ham en hånd, mine damer og herrer. Så tager vi tur nummer 2. Ikke så meget plads, han har at vinde på. Vi ved, hvor langt den går den gang. Hornet virker stadigvæk. Op. Og rundt ned på alle 4. Sådan, giv ham en hånd igen. Jo mere jeg klapper, jo stærkere går, det ser det ud til. Tredje tur opover. Må hellere tælle. 3, 2, 1, 2, 3. Nej, rundt igen. Sådan, giver man hånden. Lyder som om den kører stærkt, det gør den bare slet ikke. Men 4 tur opover, hold da op, han er så bare på nu. Rulle, og tilbage på alle 4 gennem hånd, det var 4 gange rundt. Nu er det så måske i hovedet nu, han kan da ikke ane, hvem han er, hvor han hedder, og hvor han skal hen. Hvad han hedder. Men 5. gang opover, men der er aldrig gik op. Martin hen over 5. gang, sådan. Næsten som om der er et eller andet, der er sat sig fast. Jeg synes, den begynder at se en lille smule slidt ud. 6. tur opover, hold på hænder med, jeg tror, han skal ind igen. 6 gange, mine damer og herrer. Husk at give ham lidt bifald.
okay dernede. Har lige noget, vi skal have bundet ordentligt fast. Her Afro Hansen spørger, vi gerne vil se det igen. Sådan der, I skal lave noget mere alarm. Husk, han har hjelm på, han kan næsten ikke høre jer derinde. Sådan der, det er ligesom, det virker lidt bedre nu. Kan du ikke? Hansen kan ikke høre noget. Du skal tage de der vattorter ud af ørerne, så. Ui, der er gang i bilen. Og ruden bliver pulset lidt, så kan han se, hvad han kører. Står lidt højt i topgang, den bil, men okay. 700 over, er I klar til det her publikum? Hele vejen rundt igen, sådan skal det gøres. Giv ham en stor hånd. Det lyder næsten som fiskekutter efterhånden. Og gang nummer 8. Ivan vælter til at rulle rundt. Sådan. Giv ham en stor hånd igen, mine damer og herrer. Det kan bilen overhovedet ikke være til det her. Sådan der, mine damer og herrer, 9 gange rundt. Det var den aller sidste gang. Hvis han selv kan stå på benene, så fortsæt lige klappet lidt endnu. Imponerende, som han triller og ruller rundt den mand Martin. Sådan der, så fjerner vi rampen. Som I kan se, så står de med de kæmpe store Monster Trucks plakater nu. Den næste trick tager et lille stykke tid at stille op til. Det er en kæmpe Monster Truck plakat på 2,5 gange 1,5 meter. Alle stjernerne fra showet vil gerne citere den efterfølgende. Den koster kun 30 kroner. Det er altså en plakat, der normalt koster over 100 kroner. Men fordi vi har fået lavet så mange af dem, og fordi vi er glade for at være her, så får I dem til kun 30 kroner i dag. Og bare vifte med armene og sige til, når de kommer rundt, så skal de nok få lov til at købe en. Som om bilen næsten vidste, hvad der skulle ske. Den havde overhovedet ikke lyst til at blive stående. Det sidste vand på banen dernede, men I to kommer væk. Patrick siger, at han er klar deroppe. Er du klar? Så. Så er det plads, right? Sådan der. Værsgo Patrick, så er vi klar. Er I klar, publikum? Det har varet et lille øjeblik. Men nu har han fart på. Hold fast, for nu går det stærkt. 3, 2, sådan skal det gøres. Det var det, jeg sagde. Det var værd at vente på. Giv ham en kæmpe stor hånd. Og vi får ham vendt rundt herinde, klar til at modtage et stort bifald. Den altid friske, den altid hjælpsomme Patrick, mine damer og herrer. Sådan der, hvis han kan komme ud af bilen. Se hvor lidt bil der er tilbage, se hvor meget han fik det hele udlagt. Ja, hvad så? Vi skal spørge dem om noget, ja. Okay, er I klar til at se Monster Trucks? Er I klar til at se Monster Trucks? Fantastisk, så er det det, vi skal have stillet op til. Vi er ved at være klar til den store finale. Endnu en gang tager det et øjeblik at stille op. Men hold nu op, det er ved at vente på, når disse store monster kommer og flår og smadrer og river alting fra hinanden.